Velkommen til dagens andagt fra LMH. Jeg har tænkt mig, at vi i aften skal have fat i et vers, som har betydet rigtig meget for mig i mange år. Det står i Mikas bog, kapitel 7, og det er vers 9. Jeg ved ikke, om I kender det der med, at der er nogle vers, som man får af nogle andre mennesker, og som får rigtig stor betydning for en. Sådan har jeg det med det her vers. Jeg fik det for mange år siden, faktisk før vi blev gift af min kone. En gang, hvor jeg kæmpede med at tro på, at jeg var tilgivet. Jeg havde så svært ved at tro, at Gud kunne tilgive mig for en bestemt synd, som jeg var faldet i. Og så gav min kone mig det her vers, og det blev til kæmpe stor hjælp for mig. Og nu har jeg lyst til at dele det med jer. Mikas bog, kapitel 7, vers 9. Jeg læser det to gange. Jeg har syndet mod Herren og må bære hans vrede, indtil han har ført min sag og skaffet mig ret. Han vil lede mig ud i lyset, så jeg ser hans retfærdighed. Jeg har syndet mod Herren, læser det igen. Jeg har syndet mod Herren og må bære hans vrede, indtil han har ført min sag og skaffet mig ret. Han vil lede mig ud i lyset, så jeg ser hans retfærdighed. Det værste står egentlig i sammenhæng i Mikas bog, hvor Mika har forkyndt dom over Israels folk. Så vender de om og bekender deres synd for Gud, og så kommer der nogle enormt nåderige vers her i slutningen af Mikas bog. Det som er så stærkt, det er, at her bliver synden bekendt. Erkendt og bekendt. Jeg har syndet mod Herren og må bære hans vrede. Og så kommer det, som er helt vidunderligt. Og det er, at redningen, den skal ikke komme indenfra. Den skal ikke komme i min selvforbedring eller folkets selvforbedring. Men den kommer ved Guds indgreb. Jeg har syndet mod Herren og må bære hans vrede. Hvor længe? Indtil han har ført min sag og skaffet mig ret. Når gjorde han det? Det gjorde han først og fremmest, da han offrede sig selv på et kors for mig på Golgata. Og for dig. Der førte han vores sag. Der skaffede han os ret. Han vil lede mig ud i lyset, så jeg ser hans retfærdighed. Jeg skal komme tilbage til det lige om lidt. For at forstå det her, så bliver vi nødt til at ind i juraverdenen. Vi er i en retssal. Der er en retssag. Du er den anklagede. Du sidder der. Du er den skyldige. Du ved det godt. Gud, han sidder der på dommersædet. Og faktisk er det også ham, der er anklageren. Faktisk er det også ham, der er forsvarsadvokat. Men Guds lov, den anklager dig, dømmer dig. Og Satan, han sidder bare og hæpper med. Og så kommer den ene anklage efter den anden. Og du må bare høre på dem, og du har ikke noget at sige til dit forsvar, for du ved godt, det er sandt. Loven, den afslører dig. Viser dig, at du faktisk ikke lever op til det, som Gud vil. Ham, som er din skaber. Og det handler ikke bare om ydre lovbrud, men det handler faktisk om, at du har et hjerte, der er dig selv nærmest, der i virkeligheden ikke vil have Gud til Gud, der i virkeligheden vil støde ham fra tronen, der i virkeligheden gerne vil være din egen herre. Du vil ikke underlægge dig over ham, under ham som herre. Og du kan godt høre det sandt, anklagerne. Og loven afslører dig på det ene punkt efter den anden, hvor det viser, at du er ulydig mod Gud. Du er en synder. Det er sådan, det er for mig. Og så sker der det helt vildt fantastiske, da dommen bliver afsagt. Du er skyldig. Skyldig til den evige fortabelse. At så rejser dommeren sig op, og så siger han, du er fri. Du må gå ind til min herlighed. Hvad, siger du? Er dommen ikke lige blevet afsagt? Er jeg ikke skyldig? Jo, du har syndet mod Herren, og du må bære hans vrede
hvor længe, indtil han har ført din sag og skaffet dig ret. Hvad er det for noget? Jamen, det er dommeren, der tager den anklagedes plads. Og det skete, da Jesus døde på korset for vores skyld. Der tog dommeren den skyldiges plads. Jeg har syndet mod Herren og må bære hans vrede, indtil han har ført min sag. Han vil lede mig ud i lyset, så jeg ser hans retfærdighed. Prøv at lægge mærke til, hvad der står her. Hvad er det for en retfærdighed, der er tale om? Jo, det er den retfærdighed, at Gud er retfærdig, og samtidig gør han dig retfærdig, når du tror på Jesus. Det er det, vi kan læse om i Romerbrevet kapitel 3. Når Gud er retfærdig, så betyder det også, at han er ikke ligeglad med det, som er forkert. Det forkerte, det skal have sin straf. Gud ser ikke bare gennem fingre med synd og tænker, nu tager vi det ikke så tungt. Nu lader vi dem slippe lidt let. Nej, det vil ikke være retfærdigt. Gud er retfærdig. Syndens løn er død. Men hvordan kan jeg så blive frelst? Ja, det kan du. Og det kan jeg. Fordi at Gud tager den skyldiges plads. Gud er retfærdig. Og det betyder, at han dømmer synden. Og gør den retfærdige, som tror på Jesus. Nu er Guds retfærdighed åbenbart uden lov, bevidnet af loven og profeterne. Guds retfærdighed ved tro på Jesus Kristus for alle, som tror, så læser vi i Romerbrevet 3. Det betyder, at når du tror på Jesus, så er du frikendt. For Gud er retfærdig, og han har straffet synden ved selv at tage din plads. Så Gud er retfærdig, og gør den retfærdige, som tror på Jesus. Han vil lede mig ud i lyset, så jeg ser hans retfærdighed. Kan du høre den her vidunderlige kendsgerning? At hemmeligheden i din frelse, den ligger uden for dig selv. Du sidder der, som den anklagede, og du må bare erkende, at han har ret. Og så får du lov til at få noget. Bliv frikendt. På grund af det, som Gud gør. På grund af det, som Gud har gjort i Jesus. Det er vidunderligt. Det er så befriende, kære venner. Det, som er så befriende, det er, at jeg får lov til bare at komme ind i sandheden. Når jeg bliver anklaget for et eller andet, også hvis mennesker anklager mig for et eller andet, det kan jo godt være, at det ikke altid er sandt, men også hvis det er sandt, så min første mekanisme, det er at prøve at forsvare mig selv. Så slemt er det vel heller ikke. Eller jeg mente det ikke så slemt. Her, i mødet med Guds dom, i mødet med Guds afsløring af mig, så kan jeg ikke sige noget til mit forsvar. Og så får jeg lov til ikke at prøve at bortforklare det, men bare stå ved det, bekende min synd, erkende min synd, og sige, ja, det er sandt, Gud. Jeg må give dig ret. Det er sådan, det er. Der er noget i mig, som ikke vil dig. Jeg har et hjerte, som er syndigt. Og mine handlinger, mine tanker, og mine manglende handlinger og tanker, og hvad det er, mine ord, vidner om det. Jeg har brug for noget. Jeg får lov til at komme ind i sandheden, ind i lyset. Og der sker der det enormt befriende, at Gud så siger, at du er fri, for jeg har taget din plads. Se, det er noget. Og det er sådan, det er at være kristen. Det at være kristen, det er at blive født ind i lyset, ind i sandheden. Der, hvor jeg ikke skal bortforklare, hvordan det står til med mig. Der, hvor jeg får lov til at stå ved det, og så får lov at høre Guds nådes ord. Han vil lede mig ud i lyset, så jeg ser hans retfærdighed. Det har jeg lyst til at minde om i aften, og nu vil vi bede sammen. Jesus, tak fordi, at du er vores retfærdighed. Tak, Jesus, fordi, at du har ført vores sag og skaffet os ret. Vil du igen og igen, Herre, lede os ud i lyset, så vi ser din retfærdighed. Den retfærdighed, at
du er retfærdig Gud, og at du gør den retfærdige, som tror på Jesus. Hjælp os til at leve der, i sandheden, i dit lys. Det vil jeg dig om, i dit eget navn. Amen. Ja, tak for i dag. Ha' det godt derude. Vi ses.